karakteriseret ved den sorte bundekæde, som vises her. En meget elastisk opstilling, der kan modstå mange hvide angrebsforsøg. Den mest aktive fortsættelse for hvid er Keres angrebet med G-bundens fremstød. Det spiller Bent Larsen dog ikke. Han holder sig i dag til det klassiske løber til E2, og han har i øvrigt sjældent været på den hvide side af denne stilling, hvorimod han som ung stormester ofte forsvarede de sorte farver. Erling Mortensen er åbningsekspert. Han er i dag parat til at diskutere de sidste nyheder i Scheveningen-varianten med Bent Larsen. For eksempel nyhederne fra de berømte matcher om VM mellem Karpov og Kasparov. Erling Mortensen går i åbningen, også senere i spillet, efter at gøre det absolut bedste træk. Han finder det meget ofte, og det gør ham til en farlig modstander selv for de bedste stormester. Hans rekordliste omfatter allerede 2 danske mesterskaber og 2 andenpladser. Med 85 landskampe er han godt på vej mod det runde jubilæum, og han har gode turneringsresultater i Sovjetunionen, hvad der er kun de færreste beskåret. Han er renlivet amatør med en uddannelse i historie. Dagens parti forlod hurtigt teoriens kendteste stier, og vi kommer ind igen efter 12 træk. Bent Larsen fortsatte med at gå frem med sin e-bonde. Den truer nu den sorte springer og den sorte bonde. Erling Mortensen bytter på E5, og han truer nu hvids dame og en bonde. Bent Larsen slår med dronningen på E5, og han indleder hermed en lidt utraditionel damemanøvre. Hans dronning bliver i lang tid stående her midt på brættet. Først truer han sorts dronning. Erling Mortensen vælger ikke selv at bytte. Han dækker sin dame. Tårnet går til C8. Hvid bytter løberne på C6. Erling Mortensen slog tilbage på C6 og truer nu med at sætte sin springer frem til G4. Erling Mortensen har løst sit åbningsproblem meget udmærket. Han har her ingen problemer. Bent Larsen går imidlertid straks i gang med at stille ham nye problemer. Starten er trækket med løberen til D4. Vi kan se, at løber og dronning nu begge truer ned mod G7, sådan så hvis Morten skulle have fundet på at spille springeren til G4, som han truede med, så ville han blive sat mat på G7. I stedet trækker han sin bonde fra A7 til A6. Bent Larsen tænkte nu omkring 20 minutter, før han kunne beslutte sig til sit næste logiske træk. Det blev F-bunden frem. Bunden truer eventuelt med afbytning af den sorte bunde, og der åbnes også for et hvidt tårn. Når Bent Larsen var lidt længe om det, var det muligvis fordi han var uklar på en bestemt fortsættelse. Jeg mener, at Erling Mortensen nu kunne have fået meget udmærket spil ved en bestemt spillemåde. Og den vil vi se på som analyse. Først skulle han sætte løberen til D6 og true den hvide dronning. Den ville nok gå tilbage, og så kunne han spille E-bunden frem. Hvis hvid slår denne bunde, så slår sort tilbage, og hvid må slå med dronningen. Og her har sort et meget stærkt træk. Han kan give en skak med dronningen på B6. Dronningen truer samtidig med skakken den hvide bunde nede på B2. Og på den måde vinder han sin bunde tilbage og står meget godt. Men han valgte en anden fortsættelse. Han spillede nemlig sin bunde fra B7 til B5. Der truer den med at gå videre frem til B4 og true den hvide springer, hvorfor Bent Larsen forhindrer det ved at spille sin bunde fra A2 til A3. Muligvis har Bent Larsen her et bedre træk. Han kunne have spillet sit tårn til E1. Det ser meget stærkt ud. Erling Mortensen fortsætter med at spille sin løber fra E7 til C5. Vi kan se, at den her truer ned mod den hvide konge, og det betyder, at den hvide løber ikke kan flytte sig fra diagonalen fra A7 ned til G1. Eventuelt kan den bytte sig med løberen på C5.
Hvid slår den sorte bonde på e6, og sort slår tilbage med sin dronning. Herfra truer den faktisk med at tage den hvide dronning gratis, fordi den hvide løber jo er bundet og ikke kan slå tilbage igen. Hvid bytter dronningerne af på e6. Så er vi havnet i en stilling, hvor dronningerne alligevel blev byttet af. Bent Larsen startede partiet i dag med at ville spille aggressivt. Alligevel ender vi i et slutspil, der meget let kunne blive larsensk. Her har han en lille teoretisk fordel. Jeg skal forklare, hvor i den består. Det er noget med bondestillingen. Se, sort har sine bønder stående i tre grupper. Der kom nummer to. Der var den tredje gruppe. Men Bent Larsens bønder, de står i to grupper. Det er lettere at forsvare to grupper end tre. Derfor har Bent Larsen nu en lille, men sikker fordel i slutspillet. Overraskende spillede Bent Larsen, ligesom i første parti, slutspillet upræcist. Og efterhånden smuldrede hans fordel. Efter første tidkontrol kunne Erling Mortensen vælge at tage en hurtig remis. Ingen af spillerne havde meget tid at give af, da de nåede første tidkontrol. Vi går ind på brættet efter træk 41, hvor Bent Larsen lige har trukket kongen til e2. Her kunne Erling Mortensen have fået remis, hvis han havde spillet tårnet til c6. Vi viser hvordan. Tårnet truer nu den hvide bonde på c3, og den ville Bent Larsen have dækket med kongen til d2. Så kunne Erling Mortensen give en skak på d6, og kongen må flytte tilbage til e2. Han skal nemlig undgå, at den sorte konge trænger frem over feltet e3. Denne stilling kunne så igen følge tårn c6, hvorefter partiet ville blive remis ved trækgentagelse. Hvid kunne ikke undgå at spille konge d2 igen. Men Erling Mortensen tænkte sig om i omkring 10 minutter, og så valgte han en anden fortsættelse. Han prøvede at spille på gevinst med tårnet til d3. I de følgende to timer viste det sig, at Erling Mortensen berettiget spillede på gevinst. Bent Larsen måtte virkelig svede for at kæmpe for det halve point, han håbede at få ud af partiet. Nu er vi nået til, at der skal tages hængeparti, hvorefter man genoptager en time senere, efter at spillerne har fået et måltid mad. Erling Mortensen er stærkt i tvivl om, hvordan han lettest kan spille på gevinst. Han skriver nu sit hemmelige træk, hvorefter det skal puttes i en forseglet kuvert ind til genoptagelsen. Han folder partilisten sammen, for at putte den i kuverten, kaster et sidste blik på brættet, og dog måske er det alligevel ikke det rigtige træk, han har puttet i, hvis der skal være chance for at vinde. Han ændrer siden trækket, og alligevel hjalp det ikke noget. Man spillede 40 minutter efter genoptagelsen, og så blev resultatet alligevel remis. Det betyder, at før det fjerde parti mandag, er stillingen 2-1 til Bent Larsen, der kun behøver remis for at have vundet Danmarks mesterskabet. Den sidste rapport fra DM-revanchen i skak kommer i morgen, anden pinsedag, 23.30.